Nu har vi egentlig taget Cirkeline med ud at gå, og det gør vi sådan set hver dag. Og det er fordi, det er en vigtig periode. Hun er en, ja, 13-14 uger nu, ikke? Man holder ikke så meget øje med, når de kommer derop, men hun er en 13-14 uger. Og det vil sige, at hun er mellem de her 3-4 måneder, hvor det er, at hormonerne stadigvæk kører. Men hun skal jo lære det her med at omgås andre voksne hunde. Altså hun skal jo lære det her hundesprog, som hun lærer af voksne hunde, ikke af valpe, som vi så snakker om, ikke? Og det kan se, hun begynder på nu. Hun er halvvejen, snart halvvejen, igennem sin fra 3. måned til 4. måned. Og det betyder, at der stadigvæk er vælter rundt med hormoner i kroppen på hende. Når hun runder de 4 måneder, sådan 4 måneder og en uge, eller 4 måneder og 2 uger, jamen, så begynder hormonerne at falde på plads. Og så begynder de at have forstået systemet.